Velkommen til Dansk Fotografi. Jeg vil gerne fortælle lidt om, hvor vidunderlig dansk fotografi er. Men det kan jo meget nemt blive rigtig kedeligt at sidde og se på en mand, der fortæller om, hvor vidunderlig en virksomhed er. Så derfor har jeg prøvet på at peppe det en lille smule op ved at springe på en trend, som kører stort set alle steder i dag. Nemlig det at lave en chilismagning. Så min idé var sådan set at smage på en chili og derefter fortælle lidt om, hvor vidunderlig dansk fotografi er og hvad det er, vi kan gøre for alle vores kunder. Til det formål har jeg skaffet de her 3 vidunderlige habaneroer. Jeg vil nøjes med at spise en af dem, tror jeg. Manden, jeg købte den af, en rigtig flink stor tyrkisk mand, sagde til mig: "Åh, pas på, de er meget stærke, men smager rigtig godt." Så det kan jo næsten ikke være bedre. Jeg tror egentlig bare, at jeg vil kaste mig ud i det. Det er jo ikke en af de her film, man skal tage op mange gange, vil jeg sige. Den skulle gerne være der i første hug. Den dufter pænt stærk. Jeg har skrevet en lille smule ned her om, hvad det er, jeg skal sige, fordi det kan jo godt være, at man måske mister besindelsen lidt over den vidunderlige smag, sådan en har. Men lad os prøve at kaste os ud i det. Den smager rigtig fint. Jeg tror sådan set, at det bliver en rimelig kort video, det her. Altså, Dansk Fotografi er jo en fotografvirksomhed, som tager sig af alle foto- og videoopgaver. Og det gør vi i hele landet. Det er landsdækkende. Og vi har landsdækkende priser. Ens pris over hele landet. Det vi prøver på er at levere professionelle billeder så billigt som muligt. Du kan se alle prisen på websiden. Skynd dig at blive en medlem af vores Facebook-side her. Så skal vi nok lave flere vidunderlige videoer af det her. Fuck! Hej.